Det er cirka 10 år siden, jeg fik diagnosen næsepolypper hos min øre-næse-halslæge. Og der havde jeg jo så ikke nogen som helst anelse om, at det her ville få en meget større konsekvens for mit liv. Når man har en slem grad af næsepolypper, så føles det som om, at man har taget en fugesprøjte og sprøjtet silikonmasse op i begge næsebor. Når man er i en tilstand, at ikke kunne lugte noget og være blokket fuldstændig ud i sin luftvej i næsen, så er der rigtig mange ting i hverdagen, som lige pludselig mister sin værdi. Det kan jo være alle mulige hverdagsting, som at når man ikke kan lugte noget, er det ikke særlig sjovt at lave mad. Det er heller ikke særlig sjovt at spise mad. Der er også rigtig mange situationer i ens hverdag, hvor at man lige pludselig ikke kan dufte det, man måske ville kalde faresignaler, som er der noget mad, der er brændt på? Er der et afløb, der er stoppet? Er der gået hul på en terpentindum? Det bliver også invaliderende i ens hverdag, fordi man jo navigerer utrolig meget efter sin lugtesans. Jeg synes, det var rigtig svært i den periode, hvor jeg ikke kunne lugte noget. Jeg blev far, både første og anden gang. Fordi der er så mange, der taler om, hvor dejligt det er, at man kan dufte sine børn, især når de er meget små. Og det må jeg jo bare erkende, at det gik jeg glip af. I forhold til nattesøvn har det også været i perioder meget irriterende at have næsepolypper. Primært fordi, at man ikke kan trække vejret gennem næsen, så man bliver utroligt tør i munden og kan godt vågne op på grund af det. Og så er det også ofte, at ens næse løber utrolig meget. I de mange år, jeg har levet med næsepolypper, der har jeg prøvet et væld af forskellige udgaver af næsespray for at behandle symptomerne. Og det virker ikke særlig godt på mig, og derfor er jeg flere gange ind på operationsbordet og fået fjernet polyperne. Og jeg startede op på næsespray lige efter igen, men konklusionen er bare, at det ikke kunne holde det tilbage. I dag er tilværelsen blevet vendt fuldstændig på hovedet, fordi at jeg har været så heldig at komme ind i en ny behandlingstype med biologisk medicin. Min næsepolypper er forsvundet fuldstændigt. Jeg har fået lugtesansen tilbage, og det betyder, at nu kan jeg lige pludselig dufte den mad, jeg spiser, så den smager mere. Og det bliver lige pludselig meget, meget sjovere at drikke et glas rødvin. Det er helt vildt dejligt at have en fornemmelse af, hvordan ens børn dufter igen. Det er ikke kun ubetinget godt, men jeg vil sige, at jeg vil til enhver tid foretrække at få det hele med. Selvom lugtesansen kom tilbage meget hurtigt, så overskyggede det næsten det hele, at jeg kunne mærke, at mit energiniveau blev så anderledes. Følelsen af at stå op om morgenen og være veludhvilet og være klar til dagen. Og så er det klart, at når man så har været lukket ned helt fysisk af, så man ikke kunne trække vejret gennem næsen og heller ikke kunne lukke noget, når det lige pludselig forsvinder og man kan det igen, så begynder man jo også ligesom at få en masse nydelse tilbage i sit liv. Nu hvor at jeg står på den anden side og har det meget bedre, har jeg tænkt over, at det er enormt vigtigt, at der er andre, som lider af det samme som mig, der forstår, hvor vigtigt det er at gøre noget ved det. Hvis man ikke har fået dem til at forsvinde endnu, så skal man altså søge den rigtige hjælp hos specialister eller øre-næse-halslæge og blive ved med at insistere på, at der må være en løsning.